for i dag. For fanden er en fed oplevelse. Skønt. Tak. Lad os lige få et nummer mere. Skal vi lige have et... Inden Sonne skal hjem til markerne. Ja. Han bor ved siden af de grønne. Og se bange fucking pøl. Ja. Sonne, han bor ved siden af de grønne. Der er barnebister. Fire. Der er barnebister af. Tak for det, folks. You've been stars. Jeg kan så afsløre, at vi kører igen 16. august med 3 hardcore bands, som I ikke ved noget om endnu. Det bliver the blast from the past. Right? Okay, der er ikke nogen